Hey, hvad så? Jeg kommer fra... et råd, vi kalder... SF... Nej, FSR. Kan I lige tage den igen? Jeg kommer fra FSR. Hej. Hej, hvad så? Fedt at se jer. Jeg kommer fra det, vi kalder FSR. I tænker engang til, hvad er FSR? FSR, det er de fysioterapeutstuderendes råd, og vi er en blanding af studerende fra forskellige moduler her på fysioterapeutuddannelsen. Og så er vi bare det største råd her på Metropol. Woo! Spørgsmål? Jamen, hvad laver I så i det der FSR? Super fedt spørgsmål. Jeg kan stille dig et spørgsmål tilbage. Kunne du forestille dig, at du ligesom sidder og har købt den på et modul og tænker, hvorfor skal jeg bruge den på det her modul? Eller du synes, du har været til en eksamen, og du synes, du er blevet lidt snydt? Eller du sidder i klasselokalet og tænker, hvorfor er der ikke nogen stikkontakter, når jeg skal bruge strøm til min computer? Eller hvis du bare har nogle super fede idéer til, hvordan du kan gøre det modul, du lige har været på, bedre, så er det noget af det, du kan med til at ændre i FSR. Eller du kan med til at ændre det for andre, hvis du sidder med i FSR. Vi har et møde en gang om måneden, hvor uddannelseslederen kommer forbi og giver os nogle updates på, hvad der sker på skolen. Derudover så har vi det privilegium, at vi har en studerende med fra FSR, hver gang der skal ansættes som ny underviser på skolen. Så du er med til at ansætte en ny underviser. Og så har vi et europæisk fysioterapeutorganisation, som vi sender 2 studerende afsted til hvert halve år, hvor jeg blandt andet har været afsted. Jeg har været i Istanbul, og jeg har været i Finland og andre steder. Og det er bare super fedt at kan få det her netværk på et europæisk plan. Og alt det her det er ligesom noget, vi kan skabe, uden at bruge ret mange penge på det. Men derudover så har vi en masse andre fede aktiviteter, vi gerne vil lave for jer, men som koster nogle penge. Og derfor så har alle studerende på fysioterapeutuddannelsen betalt et engangsbeløb på 60 kroner, når I startede her på uddannelsen. Jamen, hvad går de 60 kroner så til? Super relevant spørgsmål, du stiller der. De 60 kroner, de går til rigtig mange fede ting for jer. De går blandt andet til nogle fede events, som vi holder 2 gange om året, hvor vi går ud og spiller mod hinanden i nogle turneringer. Det kan blandt andet være i rundbold, hvor der er en super fed pokal til dem, der vinder. Og efter det, så spiser vi nogle grillede pølser, og vi drikker nogle øl, som vi selvfølgelig har sørget for er super billige. Derudover så holder vi de her fede foredrag, hvor der kommer en masse spændende og relevante foredragsholdere og fortæller alt muligt spændende for os som fysioterapeutustuderende. Det er blandt andet sådan nogle som Henrik Duhr, Stig Severinsen, Jason Watts og Chris McDonald, som har været her. Og så støtter FSR også introturen rent økonomisk, så den kan rende rundt. Ja, er der ellers nogle spørgsmål? Nej, hvor spændende. Men hvad får man ud af det som studerende? Det er jeg super glad for, at du lige spørger om. Jeg spurgte nogle af de andre medlemmer her den anden dag. Skal vi lige høre, hvad de siger? Netværk, fordi jeg synes, det er super fedt at kende nogen fra alle moduler på skolen. Info. For mig er det super fedt, at jeg ved alt, hvad der foregår på uddannelsen. Socialt. Det er super fedt at få en masse venner, og vi laver alt muligt andet end bare at gå til møder. Og så gør det heller ikke noget, at man også kan låne en bog eller 2 fra de andre på modulerne. Engagement. For mig er det vigtigt, at man engagerer sig i frivilligt arbejde, og så ser det jo også godt ud på CV'et. Ansvar. Fordi for mig er det vigtigt at tage ansvar for min uddannelse. Men det er jo kun lidt af, hvad vi laver i FSR. Så kommer jeg med til et møde, og så møder alle de andre og se, hvad vi ellers skal finde på af sjove ting. Hej.